Hej og velkommen til. I dag skal vi på en ret vild rejse. Vi skal nemlig følge en enkelt lille pille hele vejen gennem kroppen. Det er en super fascinerende historie om biologi, kemi og timing, der viser, hvad der helt præcis sker fra det øjeblik, du slukker en pille, til den er færdig med sin mission. Det lyder måske som et simpelt spørgsmål, men svaret det er altså utrolig komplekst. Vi tager det jo tit for givet, at medicin bare virker. Men den rejse, der sker fra pille til effekt, er en vanvittigt nøje planlagt proces i vores krop. Okay, er du klar? Lad os dykke ned i det. For at vi ikke bare snakker i teorier, så lad os følge en helt konkret pille. Vores hovedperson i dag er en antidepressiv tablet, der hedder mirtazapin. Dens mission? Den skal nå op til hjernen og hjælpe med at genoprette balancen i kommunikationen mellem nervecellerne. Lad os se, hvordan den klarer opgaven. Hele den her tur kan vi faktisk koge ned til 3 hovedfaser. Det er det, farmakologer kalder farmakokinetik. Først skal pillen absorberes, altså optages. Så skal den distribueres, altså fordeles ud til det rigtige sted. Og til sidst skal den elimineres ud af kroppen igen. Lad os tage dem et trin ad gangen. Okay, rejsen starter jo i det øjeblik, pillen bliver slugt. Den ryger ned gennem spiserøret, lander i maven og fortsætter så til tyndtarmen. Og det er her, lige præcis her i tyndtarmen, at det vigtigste sker. Tarmens overflade er jo enorm, og det er her den primære absorption, altså optagelsen til blodbanen, finder sted. Men det er ikke bare lige ud af landevejen herfra. Vores pille rammer nemlig sin første store forhindring med det samme. Alt, hvad der bliver optaget fra vores fordøjelsessystem, bliver nemlig ikke sendt direkte ud i resten af kroppen. Nej, det bliver ledt via en slags speciel motorvej, portåren, direkte til leveren. Tænk på leveren som en super effektiv grænsekontrol eller en toller. Den tjekker simpelthen alt, der kommer fra tarmen og går med det samme i gang med at nedbryde fremmede stoffer. Og det gælder altså også vores mirtazapinpille. Det her fænomen, det kaldes første passage metabolisme. Og det her er altså ret vildt, for mirtazapin betyder den her toldkontrol, at omkring 50% af dosis bliver nedbrudt med devungs. Det er altså kun den anden halvdel, det man kalder biotilgængeligheden, der rent faktisk slipper igennem og kommer ud i kroppens store kredsløb, hvor det kan begynde at virke. Og præcis det her er jo grunden til, at en pille virker meget, meget langsommere end for eksempel en indsprøjtning i en blodåre. En IV-injektion skyder 100% af stoffet direkte ind på blodbanens motorvej, og det giver en hurtig og høj koncentration. En pille derimod skal først igennem hele den her lange proces med absorption og toldkontrol i leveren, og det tager både tid og reducerer den dosis, der rent faktisk virker. Okay, så den halvdel af vores mirtazapin, der slap igennem nåleøjet, er nu ude på det, vi kan kalde blodbanens motorvej. Herfra bliver den fragtet rundt i hele kroppen, men dens primære destination, der hvor den skal virke, det er centralnervesystemet, altså hjernen. Pillens mission er nu at nå helt ind i hjernens maskinrum, altså ned til de her bittesmå mellemrum mellem nervecellerne, som vi kalder synapser. Det er her al kommunikation i hjernen sker via kemiske signalstoffer. Okay, så hvordan virker den helt præcis dernede på celleniveau? Det er her, det bliver rigtig smart. Normalt har nervecellerne en slags indbygget bremse, en feedback-mekanisme, der hedder en alfa-2-receptor. Den siger stop, der er nok signalstof nu. Mirtazapin virker ved simpelthen at gå ind og blokere den bremse. Og resultatet? Jamen så bliver der frigivet mere af signalstofferne serotonin og noradrenalin, som så kan blive i synapsen i længere tid og forbedre kommunikationen mellem cellerne. Ret smart. Super, medicinen virker. Men hvad så bagefter? Den kan jo ikke bare blive ved med at suse rundt i kroppen for evigt. Nu starter den allersidste fase. Eliminationen. Det er tid til den store oprydning. Og hvem tror du, der har ansvaret for den oprydning? Jeps, vores gamle ven, leveren, er tilbage på banen. Den er ikke kun en toldkontrol ved ankomsten, den er også kroppens absolut vigtigste rensningsanlæg. Og for at give dig en fornemmelse af, hvor vild leveren egentlig er, så se lige på det her tal. Hvert eneste minut filtrerer den 1,5 liter blod. Det er jo helt vanvittigt. Det betyder, at alt blod i din krop har været en tur igennem leveren på bare 3-4 minutter. Det er her oprydningen for alvor sker. Selve oprydningen sker i 2 smarte trin. Først omdanner leveren det aktive mirtazapin til nye vandopløselige stoffer, som kaldes metabolitter. Tænk på det, som om leveren pakker affaldet i nogle særlige skraldeposer, der er nemme at smide ud. Derefter tager nyrerne over.
De fungerer som skraldemænd, der filtrerer poserne fra blodet og sender dem ud af kroppen med urinen. Problem løst. Okay, al den her biokemi er jo super spændende, men hvorfor er det egentlig vigtigt for dig i praksis, når du tager medicin? Jo, det hele er nøglen til at forstå, hvordan man doserer medicin, så det både er effektivt og sikkert. Her støder vi på et af de allervigtigste begreber. Halveringstid. Det lyder teknisk, men det er faktisk ret simpelt. Det er simpelthen den tid, det tager for kroppen at fjerne halvdelen af den medicin, der er i blodet. Og det tal, det er fuldstændig afgørende for, hvor ofte man skal tage en pille for at have en stabil effekt. For vores pille, Mirtazapin, er halveringstiden et sted mellem 20 og 40 timer. Det er en ret lang tid. Og det er præcis derfor, man typisk kun behøver at tage den en gang i døgnet, for at have en jævn og stabil koncentration i kroppen. Og det her princip gælder jo for alt medicin. Stoffer med en kort halveringstid, som for eksempel visse typer smertestillende, dem skal man tage flere gange om dagen. Dem med en lang halveringstid, som Mirtazapin, kan tages meget sjældnere. Det handler simpelthen om at holde koncentrationen i det, man kalder det terapeutiske vindue, altså et niveau, der er højt nok til at virke, men lavt nok til ikke at give for mange bivirkninger. Men, og det her er måske den allervigtigste pointe i det hele. Den rejse, vi lige har fulgt, den er altså ikke ens for alle. Overhovedet ikke. Faktorer som din alder, dine gener og hvor godt din lever og dine nyrer fungerer, kan fuldstændig ændre på, hvor hurtigt du omsætter og udskiller medicin. Så vi slutter af med et spørgsmål til eftertanke. Nu hvor vi ved, hvor utroligt individuel den her rejse er for en pille, hvad åbner det så op for af muligheder? Forestil dig en fremtid, hvor din medicin og din dosis er skræddersyet fuldstændig præcis til din krops unikke måde at håndtere den på. Det er faktisk ikke længere science fiction, men præcis den retning lægevidenskaben bevæger sig i. Tak fordi du fulgte med på rejsen.